Jeg vil helst have Ib ud, fordi at han har bare stukket mig i ryggen. Altså, jeg har som om, at jeg har bare fået en dolk lige i ryggen, og jeg synes bare, at han har behandlet mig som lort. Altså, det synes jeg virkelig ikke kan være bekendt. Det er bare, han skal bare sparkes ud lige med det samme. Jeg vil helst have Ib ud af Paradise Hotel, fordi han er min største udfordring. Men når jeg siger det på den her måde, så kommer han jo sikkert i slutrunden, fordi Gud vil jo sikkert gerne udfordre mig lidt. Jeg skal vinde det her, fordi alle pigerne kan lide mig, og jeg er gode venner med Henning. Jeg kan rigtig godt lide Ib, fordi at, vi har bare været sammen hele tiden, og vi er like this, og det er bare rigtig fedt mellem mig og Ib. Jeg fortjener at vinde det her, fordi jeg er den, der har været bedst til at spille hele vejen, og de andre, jeg har hjulpet dem, og så er jeg også ham med de største muskler. Jeg synes, at Henning, han er rigtig lækker med de der muskler og sådan noget. Så tror jeg også, han har et stort pik og sådan noget. Jeg kan godt lide Henning. Han er min ven. Og jeg kan godt lide Line. Han har en god røv. Jamen, fordi jeg synes, jeg fortjener det. Jeg har gået i kirke lige siden jeg var lille, og jeg synes, jeg fortjener lykke. Gud er jo også med mig, så det er helt sikkert, at jeg vinder. Jeg ser helst Maria ude, fordi at, hun er kristen, og hun går så meget op i sin tro, så hende er jeg ikke så vild med. Altså hende der Maria, jeg synes, altså hun spiller ikke rigtig spillet ordentligt. Hun er ligesom ikke sådan snæver med andre folk og sådan noget som meningen i Paradise Hotel. Jeg vil gerne have Maria ud, fordi hun er kristen, og det kan jeg ikke lide. Jeg synes, at de andre deltagere er bare totalt ligegyldige, fordi at jeg kommer ind på Paradise Hotel for at vinde det her, og der er en masse søde piger, synes jeg i hvert fald. Der er for eksempel Maria, men jeg troede faktisk ikke, hun var kristen, så hun er bare sådan lidt ydt nu. Men så har jeg så fundet lille Line der, ikke? Hun er bare totalt lækker, og så er hun bare den bedste mås i verden. Men så synes jeg altså også, at Ib, han er bare for klam. Han skal bare ud. Altså, jeg synes helt klart, jeg skal vinde det her, fordi at jeg har spillet sådan godt. Og så er jeg rigtig sådan pæn. Og så kan jeg svømme rigtig langt. Altså, jeg skal vinde Paradise Hotel, fordi at jeg er en vinder, og det kan godt være, at de andre ikke mener det, men jeg synes, det kunne være vildt fedt, hvis det var en homoseksuel, der vandt Paradise Hotel. Det kunne bare være det bedste. Og jeg fortjener at vinde, og alle de andre er bare venner med mig. Altså, det ved jeg jo allerede. Men jeg vinder Paradise Hotel, fordi at jeg er en vinder.